Og velkommen til den her lille bare episode, hvor vi viser lidt om Minecraft og nogle mod. Så ja, så viser lidt om nogle mod, som vi har. Og så kommer der nok et andet ud, hvordan man downloader mod. Det kommer ud på et andet tidspunkt. Skal vi til et for Minecraft startet op. Det tager lidt lang tid. Det tager lang tid. Så bliver det startet op. Så der. Vi skal ind på jeg ved ikke hvor den er. Den her. Der er lavet en hel masse andre ting. Jeg kan lige vise jer nogle andre ting jeg lavede på den. Først og fremmest skal jeg lige gøre noget. Jeg var ved at tage sådan en jetpack, så jeg kunne flyve over det. Så var jeg med. Det er en smaltemaskine. Jeg ved ikke lige hvorfor jeg mistede liv. Au. Nå, fordi jeg ikke har så meget kød. Kartofler. Den her maskine, det er den. Så havde man lavet en bog, hvor jeg kunne kæmpe, men så lavede jeg den her. Lige vise, hvad den kan. Der står der spørgsmål her. Der står: hvilken version kunne man få XP til Minecraft? 1,2,4, 1,7,5, 1,2,5, 1,6,4. Jeg tror det er 1,2,4. Der burde være blok her, som man rører herned, så det var så forkert. Jamen, det var forkert. Og så det ikke være 4'eren, så må det være den her, tænker jeg. Så regner til næste spørgsmål. Der står: hvor stærkt, det kan godt være ikke stæver det, hvis jeg overhovedet kan se det. Hvor stærkt kan en 60 kubik crosser cirka køre? 80 km i timen, 100 km i timen, 50 km i timen eller 30 km i timen. Jeg tror, den kan køre 100. Nå, det er jo så forkert. Jeg tror, den kan køre 100. Nej, den har prøvet 80. Nej, den har sprunget i luften af creeper eller sådan noget, fordi han ikke har. Nå, jeg gør det, hvis det lægger lidt. Så jeg vender lige tilbage, hvor det ikke lægger på, det lægger så meget.
Nå, jeg er stadig. Nå. Jeg kan nok ikke sige så meget nu, men nu er jeg tilbage. Nå. Så skal vi se på nogle våben her i. Jeg skal starte med at se på et våben, jeg virkelig godt kan lide, nemlig en bazooka. Jeg elsker bazookaer. Nå, det var skud. Og så skal vi kigge på en sniper. Og til allersidst skal vi kigge på mit yndlingsvåben. Jeg ved ikke om det er jeres. Eller det er nok ikke helt mit yndlingsvåben. Det er mit virkelig godt våben, synes jeg. Jeg ved jo ikke, hvad I synes om det. Kan jo eventuelt downloade det mod, og hvis I ikke ved, hvordan man gør, skal jeg nok lave en tutorial om, hvordan man gør. Eller hvad sådan noget nu end hedder. Vi starter med bazookaen. Hvad skal vi skyde på? Med en bøger? Barn. Så kan vi tage sniperen. Jeg kan lige prøve at sætte dyr langt væk. Vi spawner en gris. Grisebæt. Spawner vi lige. Her spawner vi en hel masse af dem, så er vi. Og så skal vi ellers bare prøve dem herindefra. Der ramte jeg allerede en. Død. Død. Den sidste tom. Nu er den der død. Er der flere? Jo, der er min hest. Nej, hvorfor døde den ikke? Nå, hvorfor døde den ikke? Nej, den døde. Det var lige min yndlingshest. Og så har vi den her. Der skal vi spawne en hel masse grise. Så. Og til allersidst vil jeg bruge alle mine våben på at dræbe dem. Omkring til den snipe. Lige i din øjne. Så den er død. Hvad skal vi med at skyde af den gris? Død. Den der kreditter tog gris. Og kom lidt tilbage. Så er jeg tilbage igen. Hvis jeg undrer over, det skete lige før, så skete der bare noget. Det behøver jeg ikke vide. Bazooka! Nu sprang den, og så skal vi... Face. Ups. Lige i din. Vi bliver nok nødt til at sige bye.
bye. Bye bye, jeg kommer nok tilbage om lidt, ok. Og så hvis jeg lige bare, vi skyder lidt af noget krig, og så har jeg vist lidt om det her mod, der skal nok komme ind mere, eller... Nej, det er ikke rigtigt noget. Så skal jeg lige vise jer nogle andre ting. Eksempel en flyvemaskine, dem elsker jeg simpelthen bare, så man tror det er løgn. Det er den største flyvemaskine, der overhovedet er. Dam. Står er den. Skal til at flyve med flyver. Og det lægger nok lidt. Det er stadig ikke verdens bedste computer, det kan jeg ikke for. Spørg min far. Snæret ser godt nok mærkeligt ud. Mayday, mayday! Bang! Det er urealistisk, men nu går vi så tilbage til. Der kommer nok lidt mere om det her mod, så på et tidspunkt kommer der, hvordan man downloader det, men jeg vil bare sige tak, fordi at I så med. Bye bye!